Ja, så er der bare ikke kæmpe. Jo, der er der også. Den er god, den der. Nå, det er det. Jeg fylder ikke halvdelen eller kvart. Nej. Hvad fanden når jeg... Sådan accurate, eller hvad det hedder, accurate. Ja. Præcis det. Ja. Accurate. Hedder det ikke det? Jo. Sygt nok. Det er også meget sjovt. Hey. Hvad nu? Jeg troede lige, vi ville komme ned ad den forkerte. Hey, der står en aftensmad. Hvad? En kæmpe rabat. Eller så var det en gåslignende ting. Helt hvid med grøn bib, eller gul læb. Anders Sand. Jeg skal ikke spise Anders Sand. Jo, jeg kan. Så kommer du ned i siloen derovre. Nå, rolig nu, men jeg har ikke gjort noget. Nå, ja. Nej, jeg gør det aldrig. Hvad er det? Det kan også godt være irriterende. Det er for dig. Nej, det gør jeg også selv. Nå, sådan Jo, men han er sådan meget sådan nogle gange, han bliver lidt for... Ja. Når han har trukket, så det er ligesom at hans brænder kan være rigtig irriterende. Ja, meget. Og så kan den være hyggelig, som for mig i dag. Ja, jeg synes, det var hyggeligt nok. Ja, jeg synes også, det var hyggeligt. Ja, det skal være så med, så vi kan også egentlig ligesom ind i næste, hva'? Jo, det var sindssygt. Jeg har været nede og kigge i det hele tiden. Så nede under snuden på? Ja, det gjorde vi jo sammen. Ja, gjorde vi ikke det? Jo. Og den drypper heller ikke olie eller noget. Men det var ikke bundkar, der sidder helt derinde. Det var bare været god fangeren, ikke? Jo. Men det lød godt nok, hvad det gjorde det. Jo, også fordi vi kørte under for max 40. Ja. Jeg tror ikke, vi kan køre 40. Det tror jeg altså ikke, vi gør. Nej, vi kørte ikke særlig stærkt. Nej. Men det var det der bump ved Fensmark, anden bump, når du kommer ned for byen af. Ja. Ikke op for tanken. Bum, var det højt. De lavede sådan et stykke for højt, jo. Men det er mærkeligt, at det så kun tager én sikring, ikke? Egentlig. Altså, at det ikke tager begge sikringer. Var det efter det her? Ja, jeg kan ikke komme på, huske det, mand. Hvornår, altså... Ja, hvornår det er gået? Det er fandme ikke huske. Det er også lige noget, det var med det.
i det der lille snodsving, ikke? Jo, så er det først derovre, men der kan lige så godt bo børn der. Ja. Eller... Altså ligesom fra her. De skulle have sat 50-skiltet der i stedet for. Ja, det er der, men så de sparer en 72. Ja, man skulle ud præcis. Kører der også godt omkring 60. Har du kørt nok 50, så... Kan du huske, vi lavede sådan en på den der? Ja. Ja, det var sjovt. Ja, det får vi se. Det skal vi gøre noget med det. Vi skal prøve den der. Tage cykelstien der, faktisk. Vi skal prøve den der fugle der. Ja, men ikke når det er mørkgrøn, så kan man ikke finde den. Jo, Du fandt den, ikke? Jo, vi fandt den sidst. Nej, det var den oppe ved brusen, der går ned igen. Det er nok også den, du skal fange deroppe. Au, for helvede, mand. Skal vi ned ad Parkvej? Prøv at se, mand. Det er ingen opdaget. Den er da helt bollet, mand. Ja, der skal jo ned i Parkvej. Det er her, ikke? Jo. Jeg havde hængt fast i noget tøj eller andet, kender du det? Ja. Sådan en flække. Ej, jeg hader det virkelig. Jeg er virkelig... Hvor er man bare tøset. Jamen, jeg er virkelig... Jeg er faktisk lidt en tøs med... Ja, der er sgu sæbet også der, det skider jeg på. Den er også bare vild, når den ryger. Jeg må også sige, det er pisse ubehageligt, når det kommer ned under, du ved... Ja, hvis man når så langt ned der, så skal man huske at rive den rigtige vej i hvert fald. Aldrig nedad imod, nej. Jeg klipper den helst til, hvis jeg kan slippe afsted med det. Ja, det var også det, jeg ventede skulle til at komme hjem, fordi ellers var jeg ved at pille i den der, bare rive den af dernede, men hvis den kommer derud, så ved man godt, det går næres. Ja. Det er sgu ikke noget. Ui. Så er der bare en bil. Det har der sgu ikke gøre faktisk lige der. Hvad laver du, mand? Du skal om på den anden side af bilen. Nå. Jamen, skal du hjem, eller vil du med, mand? Du skal hjem. Kig terræn, ja. Nå. Men nu er du jævet op alligevel. Ja. Hvad fanden er det for noget, Tobi? Tak for det, Tommy. Og hvad er klokken? Den er 10 uger faktisk. 10. 11. 10 uger, lige præcis. Fedt, mand.